Hej DigiPiPi-piger. Du vil gerne oprette en konto, have et medlemskab på DigiPiPi, men du synes, det er lidt irriterende, at din mor og fars mail skal være der. Hvorfor skal den være der? Det har noget at gøre med, at vi prøver at holde de irriterende mennesker ude og de gode mennesker inde på DigiPiPi. Vi vil gerne være sikre på, at når du kommer ind og er med, så gør du det, fordi at du er en sød og dejlig pige eller måske dreng. I må godt være her. Og ikke en eller anden, som ikke har noget at gøre derinde. Så derfor gør vi det for at beskytte jer. Vi gør det også sådan, så at din mor og far er sikre på, at du ikke kommer ind, og der er nogle mærkelige mennesker. Alle, som du kommer i kontakt med via DigiPiPi, er mennesker, som er blevet godkendt som gode og rare voksne. Nogle, der kun ved dig det bedste. Så ja, det er lidt irriterende, at mor og fars e-mail skal ind, men de vil jo bare dit bedste, og det vil vi også.